Vi er i gang med at lave kuldeblanding til at lave vores egen is. Yeah. Og lige nu er vi i gang med at smadre isterning. Et lag is her, og så har vi drysset salt. Nu kommer vi et lag is igen. Vi har mest i stykker. Det er kuldeblanding. Sådan, stop. Der er salten. Og så drysser vi med hen over. Bare sådan, ja. Godt. Så hælder vi et lag is igen. Vi laver en helt skålfuld kuldeblanding. Knust is og salt. Og så sætter vi vores små reagensglas, hvor vi har meget stærk saftevand i. Så har vi sat vores is ned i. Alt det, der er op over, vil selvfølgelig ikke smelte. Eller fryse hedder det. Men det kan man drikke. Så nu skal det stå et par minutter. Og så har de lavet en lækker is. Nu har vi lavet den stå i 4-5 minutter. Et par minutter. I kan se, det er fuldstændig gemme. Og nu skal Maja så have sin ud. Og det varmer jeg lige her. Kan du lige drikke? Der er ikke noget vand øverst. Nej. Åh, der kommer noget. Det kan jeg jo ikke, det her. Nej, så prøver du bare at tage den herude. Stop. Så vender vi den om. Og så hiver I den ud med pinden. Stille og roligt. Så får hun den. Ej, må hun spise den? Ja, de andre får sig. Og så har vi den fine isepinde. Det tror jeg ikke. Der er det simpelthen tød for meget. Man kan bruge poseis. De små, tynde. Lige nu har jeg ikke kunne finde nogen. Lige pludselig så er de i en butik. Så husk at købe dem til det her forsøg.